hårstylist, og jeg arbejder som leadstylist for Tresemme her i Danmark. Jeg har været frisør i 15 år, arbejder i salon og arbejder nu hovedsageligt i modebranchen med shows, med tøjkampagner, editorials til danske magasiner. Jeg har lavet en moderne version af en optik. Vores idé med det har været, at vi vil gerne, og i mange år har rockting været sådan en med fedtet hår og løst hår, der helst skulle hænge lidt ned i øjnene og fedtet. Men vi vil gerne nå frem til noget, som er lige så sejt som det, men som skulle være mere sofistikeret end som så. Og derfor har vi lavet det mere stramt og mere, hvad skal man sige, lavet et lidt mere sådan sofistikeret, selvsikkert look. Det er et ret simpelt look, så det er ikke et look, som er svært for en pige at lave på sig selv. Det handler hovedsageligt om, at siderne skal være enormt stramme og slikket ind til hovedet, og så skal du have et højt punkt på midten, for vi ligesom opnår det der lidt skarpe 80'er linje, som der ligger i det her. Når man skal lave noget, der er så skarpt som det her, det er hårlagt. Og der har vi brugt den her volumen lift, som jeg er ret vild med at bruge, specielt til håropsætninger, fordi at den er meget medgørlig. Du kan stadigvæk børste i håret, man kan spraye og børste. Du får aldrig så stift et look, at du ikke kan bevæge håret. Så den er god, når pigerne skal videre til måske andre shows, eller så kan man altid... Præcis, den er nem at børste ud, og samtidig så giver den en fantastisk holdbarhed, som også er vigtigt, når de skal på scenen eller privat, hvis man skal ud og feste. Den her er min absolutte favorit. På den måde, jeg arbejder, er fantastisk. Ja. Og så har vi brugt den her, 24-hour body fra den nye serie, der kommer nu her, hvor vi har brugt en sculpting spray gel, som vi har brugt til at få håret meget stramt ind til siderne. Vi har simpelthen spredt det direkte på inde ved hovedbunden, for ligesom at vi har kunnet skrabe håret på den måde. Vi har gjort det meget lettere, og så vil vi gerne opnå et wet look. Og det giver den her, for det er modsætning til lakken, ikke en man kan. Du kan ikke bevæge håret, når først den her er kommet ind. Den er fantastisk at forme det på plads hurtigt, og så sidder det fast. Okay, yeah. That's great. Ja, så det er fantastisk. Ja. Silk som er en... Det er en spray, som giver shine på hele overfladen af håret, man kan nærmest se, hvis jeg bruger den, at den ligger en hinde, som nærmest gør, hvis man bruger en lille smule af den, kan du få en flot, blank overflade. Vi kommer til at bruge så meget i dag, så håret nærmest kommer til at se vådt ud, når vi bruger det. Og det giver ligesom frisøren en ekstra skarphed over det, at det ser blankt ud, når de kommer ind i lyset, lamperne, de der spotlights, ikke? Ja. Præcis. Jeg synes, at unge piger eller piger i enhver alder skal tænke på lige nu, at vi gerne må være lidt mere sofistikeret. Vi må gerne bruge, jeg synes, at det moderne lige nu
at bruge mere at kreere et look på sig selv. Man må gerne, vi har i mange år stået og lavet hår, som skulle se tilfældigt ud, men som ikke har været stort tilfældigt. Men det har ligesom været det. Nu må man gerne ligesom lave et skarpt look på sig selv, og hver gang man går ud, som understreger ens personlighed, eller hvad man skal sige. Håret må gerne se lidt mere sat ud, end det har gjort i lang tid, så man kan sige det på den måde. Og derfor er det så vigtigt at have så gode stylingprodukter som de her, fordi at hvis ikke man har det, kan man ikke nå frem til noget som helst resultat i sit hår.